far igen. Haps. Fint var far. Det har også lang tid siden, du har fået en rigtig god havregrød. Så frühstück mit der Eise. Was gibt's heute? Haps. Schmeckt es, Aisha? Hm? Wie schmeckt die Apfelsine? Kan du se, hun er sulten? Hun er sådan helt ivrig. Und was gibt's sonst noch? Apfelsine und das hier? Havregrød og smoothie. Haferbrei mit, was ist das? Apfel? Apfel, Bananen Apfel und Banane. og en bisschen øl. Hey, Aischi! Nam, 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 wa? Nam, nam, nam. Jeg skal lige passe på fingrene. Sput. Kom. Godt se, det smager. Nu bliver den der nasset, og så tager man den af. Hej, hej. Så børster man den lige af, og så kan hun have den på senere igen.